Der var engang en pige, der hed Jenny. Hun havde en munkar. Hun var 9 år gammel, men havde haft munkaren siden hun var 5. Jenny elskede at køre på munkar. Munkaren var magisk. Den kunne køre hurtigere end alle andre. Men det vidste pigen ikke. Den kunne også tale. En dag, da Jenny var ud at køre, var der en dreng, der ville tage munkaren fra hende. Pigen ville køre væk, men drengen, der hed Tobias, løb efter hende. Pludselig begyndte munkaren at tale. Hold godt fast, så kører vi hurtigt. Pigen tog benene fra pedalerne og holdt godt fast. Og munkaren susede afsted væk fra drengen. Drengen så forbløffet til. Munkaren var pludselig ved at flyve ind i et træ. Pigen råbte, pas på, men munkaren stoppede ikke, men fløj gennem træet. Jenny spurgte, hvordan kan du køre igennem træet? Munkaren sagde, fordi jeg er en magisk munkar. Pigen sagde, vil du køre mig hjem lige så hurtigt, som du gjorde før? Ja, selvfølgelig. Og så kørte de hjem. Slut.